Alle sammen, og velkommen til den her video. Ikke tag jer af mit hår. Jeg har lige haft en hestehale i hele dagen, så det er lidt mærkeligt. Men i den her video skal jeg egentlig bare lave en vlog hen over hele ugen, fordi jeg er i Aarhus, og vi skal lave en masse spændende ting, så det er mega fedt. Men inden vi begynder, fortæller jeg egentlig nogle facts om mig, så I ved det, fordi at det her er en helt ny kanal, jeg har lavet. Så lad os egentlig bare fortælle nogle facts, og ikke tage al råd bagved med at fortælle nogle facts. 2 sekunder, jeg skal lige pakke noget ned. Nummer 1. Jeg hedder Lily Vega faktisk, men jeg kalder mig bare selv for Lily, fordi det synes jeg lyder bedre. Og det er jeg også vant til, fordi det kalder folk hen på min skole mig, så ja. Jeg hedder Lily, kan I kalde mig, hvis man kan sige det sådan. I kan også kalde mig Lily Vega. Jeg er lidt ligeglad faktisk. Jeg skal ikke sige min alder. Jeg kan virkelig godt lide lille og navy blue, sådan mørkeblå-agtig. Farven kan lige komme her, hvis I ikke ved, hvad navy blue er. Jeg elsker The Nelsons. Det er sådan en stor familie, noget udlandsk, YouTuber. Så ja, dem elsker jeg virkelig at se. Og Cassidy og sådan noget, det kan jeg godt lide at se. Jeg bor i København, men lige nu er jeg i Aarhus, som jeg allerede har nævnt, det er jeg ret sikker på, hos min mormor. Så ja, jeg kan rigtig godt lide leoparder og asiatiske dværge, de er mega cute, synes jeg i hvert fald. Jeg elsker faktisk at spille Grow a Garden. Ja. Let's see this seed shop! There's nothing? I'm just gonna go... Ja. Og jeg elsker ris med grønne bønner. Det bedste. Og jeg elsker pandekager. Jeg ved ikke, hvorfor I lige skulle vide det. Det kan man vel altid vide, hvis man kan sige sådan. Jeg tror, jeg nævnte det hurtigt, men i den her vlog skal jeg egentlig bare hyggevlog. Vlog hen over ugen. Så ja. Lige nu så er jeg ude på min mormors terrasse, og min fætter har også været her, og hun er i gang med at køre min fætter tilbage til der, hvor han bor. Så ja, fordi vi er alle sammen på besøg, og min mor og storebror er her også. Så ja, jeg har lige ringet med min veninde Hovsa, imens jeg har lavet med det her slim, jeg har købt i dag. Jeg har også købt nogle forskellige snacks. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg har spist noget af det. Det meste af det, faktisk. Noget, jeg er ret sikker på, at vi skal lave, er, at vi skal i Djurs Sommerland. Så ja, det er jeg ret sikker på. Det håber jeg i hvert fald, for det vil være en god del af vloggen. Og det er jo egentlig også bare mega hyggeligt at tage i Djurs Sommerland. Vejret er ikke så godt i dag. Må jeg lige indrømme, det ser cirka sådan her ud. Jeg ved ikke, om man kunne se ordentligt, men ja. Sammen jeg lige stået op. Jeg fik ikke filmet så meget i går ellers end de her facts om mig. Men jeg er lige stået op, som jeg lige har sagt. Jeg spiser pandekager, som jeg elsker. Med Nutella og sådan frugt og drikket det juice. Jeg skal faktisk have drikket det færdigt. Det gjorde jeg ikke. Vi skal på sådan et sjovt museum i dag. Det er sådan et museum. Og det glæder mig vildt meget til, så det kommer jeg til at filme lidt clips af. Men jeg er ret sikker på, at næste klip bliver, hvor jeg gør mig klar, og så kan I se en lille get ready with me. Så ja. Okay, alle sammen. Ikke. Oh my god. Ikke tage det. Men nu vil jeg egentlig bare lige sige, at jeg skal gøre mig klar nu. Vi skal ikke gå endnu, men jeg gør mig alligevel bare klar, fordi at, hvorfor ikke bare gøre sig klar nu, så er jeg intet stress på. Jeg bruger den her Mango Mint tandpasta, den er mega god. Så ja, nu skal jeg lige børste mine tænder. Okay, som I kunne se, har jeg lige børstet mine tænder. Og nu er det altså tid til, at jeg skal gøre mig klar
i my face. Så ja, og jeg kommer til at vise jer sådan de produkter, jeg bruger, hvis I synes, de ser gode ud. Så ja, jeg skal lige finde den første produkt, 2 sekunder. Ja, den første ting, jeg bruger, det er en Garnier Micellar Water. Det lyder meget engelsk. Men den bruger jeg egentlig til at rense mit ansigt med. Den er mega god, 2 sekunder. Og så gør jeg sådan her. Den bliver lige færdig, vasket op, og er klar. Så har jeg vasket mit ansigt. Og nu er det tid til at bruge den her Bioma creme. Den er mega god. Synes jeg i hvert fald. Hvis jeg kigger lidt op, så er det fordi, der er et spejl, som jeg kigger i. Så ja, den bruger jeg. Den er så mega god, og jeg kan se, min veninde skriver til mig lige nu. Så ja. Den creme bruger jeg lige. Jeg har puttet alt for meget på. Ja, jeg puttede alt for meget creme på, så jeg tog noget af det af. Næste produkt, jeg bruger, er den her fra Glow Recipe. Det er sådan en tanning drop, som jeg synes er vildt god. Den har haft et stykke tid nu, så ja. Den gør bare en virkelig glowy og flot. Og hvem vil ikke være glowy og flot? Shine bright like a diamond. Okay. Så smører jeg lige det ud. Boom, chiki, boom. You got me jumping like Boom. Efter det, så bruger jeg den her. Den er egentlig bare for normal. Det er sådan en lædermad med glitter i. Så se. Jeg gør den bare lige sådan her. Og så har du shimmer lips. Så bruger jeg min Sol de Janeiro 40. Og folk, der siger, at den lugter. Hvordan kan den lugte? Den dufter. Ej, jeg putter alt for meget. Nå, men den bruger jeg lige, og jeg elsker Sol de Janeiro. Jeg har endda en Sol de Janeiro creme, men jeg vil gerne spare på den, for den er en mini-udgave. Så sådan, ja. Men jeg tænker lige at få børstet mit hår og tage et outfit på, og så laver jeg lige et outfit check. Bye guys. Okay guys, tid til en outfit of the day. Så mine strømper, jeg ved det faktisk ikke. Det er faktisk min mormors, fordi jeg glemte at pakke strømper, der vi ligesom skulle hen til Aarhus. De her bukser er fra H&M, og min trøje er fra Name It. Og I know, mit hår er virkelig rodet, men ulet mener jeg. Men jeg kommer til at børste det, så bare rolig. Men ja, det her outfit of the day. Men nu kommer jeg egentlig bare til at kun filme, når vi skal ligesom hen på det der museum. Så ja, bye guys. Altså.
det der museum med min familie, og det var mega fedt. Statuset er nu, at vi er på vej hen og spise, så der kommer nogle klips af det også. Hej alle sammen. Der kommer lige et lille status. Vent 2 sekunder. Men jeg vil egentlig bare lige sige, at vi har lige været i det der museum, og det var så fedt. Jeg havde aldrig været der før. Det havde min storebror, da han var lidt mindre. Men det var mega fedt, synes jeg. Der var sådan masser illusioner, hvis man kan sige det, sådan nogle rum, hvor det lignede, at der var sådan, for eksempel, hvad det hedder, vand i taget, sådan vandagtigt, så det ligesom faldt ned, og det der, hvor man ligesom skal tage spanden frem og sådan noget. Udløb, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder faktisk. Så ja, det var der, og så kom der lyn pludselig, men det var selvfølgelig kunst, altså, ja. Det var ikke ægte, som om der var udløb, ja, jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg skal lige komme væk fra en knæ, men vi har også været ude at spise, og jeg er virkelig mæt. Jeg fik nachos og en ice matcha, for jeg elsker matcha. Og det var egentlig bare mega hyggeligt. De der rum var så fede, og den der regnbue-ring, der var der, den der rum, man kunne gå i, var så fedt og så højt oppe. Der var 10 etager med kunst. Det var altså meget fedt. Der var sådan en fransk film. Det var selvfølgelig på dansk med engelske undertekster. Ja, mega fedt. Men jeg vil ikke spoile for meget, hvis man nu skal derhen på et tidspunkt. Fordi jeg synes, man selv skal opleve det meste. Der er selvfølgelig meget mere, ikke? Men altså, det var virkelig fedt. Synes jeg i hvert fald. Det var også lidt mærkeligt. Okay, sidste ting. Det var også lidt mærkeligt, fordi der var sådan en hoppeborg, man ikke måtte hoppe i. Hvorfor er den så der? Altså sådan, man måtte normalt godt hoppe i den, men den var sådan pustet op og alt muligt. Hvorfor skulle den være der, hvis man alligevel ikke måtte hoppe i den? Altså, jeg vil sgu da gerne hoppe i en hoppeborg. Hvem ved ikke det? Men ja, nu er vi kommet hjem, og jeg har lige spist lidt slik, fordi jeg er big back. Og min storebror og mor ser Simpsons, og jeg ved faktisk ikke, hvor min mormor er faktisk. Men jeg ved ikke, hvad jeg vil lave. Hvis der kommer noget mere spændende, det tror jeg ikke, der kommer for i dag. Så vil jeg selvfølgelig filme nogle clips fra det. Men jeg tror, ja, det er det. Jeg vil selvfølgelig også lige filme, når jeg skal i seng og sådan noget, men jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske i morgen. Så hvis der ikke rigtig skal ske noget, så tænker jeg ikke rigtig, at jeg skal filme i morgen. Så ja, jeg filmer kun hen over ugen, når der sker noget godt. Eller ikke fordi tingene er dårlige, men sådan, ja, I forstår, hvad jeg mener. Så ja, boy! Okay, jeg skal til at gøre mig klar til at gå i seng, og hvis jeg er lidt rød, er det bare fordi, jeg spiser jordbær med Nutella. Det smager godt. Jeg er ikke til at mit hår, men slet ikke til at mit hår. Men jeg skal egentlig gøre mig klar, og så skal jeg i seng. Jeg er ikke sikker på, at vi skal noget i morgen. Hvis jeg skal, så filmer jeg nogle clips hen over dagen. Men jeg tror ikke, vi skal lave noget, så det gør jeg ikke. Så ja, godnat! Hvis det ser lidt mærkeligt ud, hvordan det her bliver filmet, er det fordi, det er på min iPad, fordi min telefon ikke har strøm. Så jeg filmer det her på min iPad lige nu. Men jeg har lige spist morgenmad, jeg spiste chokolade croissant, det var faktisk virkelig lækkert. Jeg har stadig nattøj på, men jeg ved, at i dag skal vi måske på restaurant. Det er sådan et cirkus-tema, og man kan få minimad, det er så cute, jeg elsker den restaurant. Og man kan få creme brûlée. Det kan jeg godt lide. Så der tror jeg, kun tror, so don't get your hopes up. Jeg tror, vi skal derhen, men om lidt skal vi ud, og så skal vi drikke bubble tea, fordi det kan vi godt lide. Så yes, det bliver en meget stille og rolig og hyggelig dag i dag. Jeg er ret sikker på, at vi skal hjem fra Aarhus enten i morgen eller i overmorgen. Så jeg tænker, at i morgen bliver det egentlig bare en hyggedag. Og så tænker jeg desværre, at vi slutter vloggen der. Så ja, det er virkelig ked af. Jeg ville gerne have den længere tid, men jeg har planer noget af tiden, og om 12 dage har jeg fødselsdag. Så ja. Bye guys. Update, eller ikke bye guys, men altså update soon, eller hvad man siger.
alle sammen. Jeg har været ude og fået bubble tea og ikke taget mit hår. Og været på restaurant igen i dag. Det var så lækkert. Men det er faktisk her, hvor vloggen ender. Fordi at jeg skal faktisk hjem tilbage til København i morgen. Så det er lidt trist. Men husk at like og subscribe. Det vil jeg sætte så meget pris på. Jeg vil gøre mit bedste for, at jeg poster meget. Og I vil synes godt om mine videoer. Så husk at like og subscribe, for det er kun starten af den her kanal. Det kommer til at være sådan et stort univers af forskellige valg af videoer. Jeg vil i hvert fald prøve mit bedste for at poste YouTube-videoer. Jeg vil nok også nogle gange poste nogle YouTube-shorts. Så ja, jeg holder det lidt mærkeligt kamera. Men ja, der ligger min toilettaske. Men nu vil jeg egentlig bare sige godnat, for jeg skal i seng nu. Så ja, godnat. Husk at like og subscribe. Og det her var enden af videoen. Bye. Og tak fordi I så med her indtil. Vi ses.